De fleste lokale virksomheder og foreninger her på Sydfyn har hørt om kunstig intelligens. Og de fleste tænker, det er nok noget for de store firmaer i København. Men vel nu, hvis jeg fortæller dig, at den mindste forening eller håndværksvirksomhed faktisk kan få konkret gavn af det, uden at skulle være IT-ekspert. Mit navn er Rodney, og det her handler om, hvordan det kan lade sig gøre. Jeg er både kanadier og dansker, har et baggrund som arkitekt og socioteknisk planlægger og bor i Svanninge her på Fyn. For cirka 3 år siden begyndte jeg som kommunal byplanlægger at eksperimentere med at arbejde sammen med kunstig intelligens. Først som et værktøj, men efterhånden som en slags kollega. Resultatet var markant. Jeg kunne producere mere, kvaliteten blev bedre, og jeg fik faktisk mere overskud og trivsel i mit arbejde. Men mine kolleger og ledelse var lidt skeptisk. Det forstår jeg nogenlunde godt. Det er blandt andet derfor, jeg startede AI-vejledning. AI-vejledning hjælper virksomheder, foreninger og organisationer med at få konkret gavn af kunstig intelligens. Vi er ikke her for at sælge teknologi, men jeg kan love jer, at teknologien jo kommer. Derfor synes jeg, at det er vigtigt at lære jer at arbejde effektivt sammen med den. Også på en måde, der giver målbare resultater, og ikke bare teori. Vi kalder det teknisk intelligens, TI, fordi det minder os om, at det her, det handler om mere end bare software. Det er systemer, vi kan faktisk samarbejde med. Eksempel. En lokal håndværker kan bruge teknisk intelligens til at skrive tilbud, besvare kundehenvendelser eller planlægge projekter. En forening kan bruge teknisk intelligens til at skrive nyhedsbreve, organisere arrangementer eller søge fund. Ikke ved at copy-paste standardprompts, men ved at lære at samarbejde effektivt. AI Radio Svanning, det her, er min måde at dele viden på. Som udgangspunkt forventes 2 slags indhold. Nyheder om teknisk intelligens og historier for lokale fællesskaber og erhverv her på Sydfyn. Nogle episoder er korte opdateringer og andre længere fortællinger. Og ja, meget af det bliver skabt i samarbejde med TI, altså teknisk intelligens. Næste episode kommer om få dage og handler om den levende julekalender i Falsled, Milling og Svanning. Hvis du har en lokal historie, en forening eller en virksomhed, der kunne være interessant, så skriv til mig. Og hvis du vil høre om nye udviklinger i AI-verden, eller er nysgerrig om, hvordan teknisk intelligens konkret kan hjælpe dig, så følg med her, eller kontakt mig direkte. Vi ses igen snart her på din AI Radio Svanning.